Velkommen til Fishing with Team Tidelines. Det er glat i dag. Det er meget glat. Nu skal vi ud og fiske. Vi er 14 dage ind i det nye år. Ja. Og vi har vores første fisketur. Vi har også haft lidt at se til. Ja, men vi har også haft is på søer og sådan noget. Nu er det isfrit. Lige den weekend her i hvert fald. Så gælder det fandme om lige at komme ud. Så nu skal vi satme bare fange nogle gedebas. Det skal vi. Klokken den er halv 11 allerede. Vi skal bare lige et par timer her i dag. Det er hyggeligt med noget spændende, noget sild og noget prop eller sådan noget, tror jeg. Så i morgen, hvis vejret holder som vi lover, så tager vi en stor tur. Så kunne vi jo starte med at lige varme op i dag. Så kan vi kalde det for en opvarmningstur. Ja, for nu skal vi lige i gang igen. Ja. I din næb. Vi er inde på en tank lige. Ja. Her må man gerne ryge. I'll be back! Vi har Kevin Skov Heinzvig. Han skal med at fiske i dag. Så har lige fået sådan nogle små tobakspinde, som kan farvere en lunge. Og solen skinner i dag. Og hvor mange grader har vi? 2 grader! Og der er is, og der er sne. Solen skinner, så er det fucking lige meget, bare det ikke regner. Ja. Ja. Og herover der skal vi jo passe på, fordi der kan komme noget hjort. Og med hjortet på vej lige. Ja. Det kører ind i lige. Men når vi er kommet i at tøje og fundet grejer frem og sådan noget, så kan vi lige få lov at se både stænger. Ja. Og sådan noget. Og vi har taget Kevin med i dag. Jeg har sagt til dem. Det kan I få lov at se, når vi kommer derud. Det var da voldsomt irriterende. Så er vi eddermame med noget ind i skoven. Vi har fået fiskegrej ud over det hele. Stæng. Og få noget varmt tøj på. Og noget varmt tøj på, ja. Så nu handler det faktisk bare om, at vi skal kaste noget lim og se, om vi kan få en af de ordentlige store svin. Det er faktisk en af dem, som ikke svømmer. Den har faktisk ben. Ja. Om natten der går den over på marken for at spise køer, så stor er den. Ja. Det er den, vi skal have fat i. Lyset orange forfanger. Det er en lille eksperiment. Og det virker, så man kan godt sige det. Ja, den fanger 10 minutter. Ham laver, han falder i vand. Han falder derude. Hvorfor? Det tror jeg. Bare vent til du kommer ud og gå derude. Han falder i vand. Jeg faldt derude sidst. Sidst jeg måtte knække af min fluestang også. Han får ham på lige. Så er vi klar med sådan en lille en. En bedre eget. Ja. Hvor står den første tager på den der? En 7'er. 7. Ja, vi starter med en 7'er, så går vi opad. En 700 grams. Nå, jeg skal lige på her. Hvad skal han have? Hvad skal han have? Det er det, jeg satte på, når jeg lige har fået en små i munden. Den her. Den skal fange fisk. Så venter vi den smidt til bunden. Så er der fisk. Det var tredje kast på Jonas' side. Og et perfekt på. Sådan en frækker her. Fanger du ikke fisk? Den her motherfucker her. Nej, den napper kun. Fik den ikke. Dum fisk. Dum fisk der.
det kan den ikke. Så vi kraftedeme bevæget os videre. Og vi har haft 3 kontakter. Jonas har fået en lille en. Mistet en lidt større en. Den nåede vi ikke at få nogle film af, fordi den hoppede af rimelig hurtigt. Det var ellers så godt. Det var faktisk rigtig godt. Det var lige oppe og lige at vende sig i overfladen, som en tysker, der var ved at drukne. Ja. Der havde jeg en lille nap i. Nu skal vi lige prøve noget død år. Det vil vi lige prøve. Vi har ikke hørt om det før. Nu er sgu vores tur til at prøve det. Men jeg synes godt nok, at jeg kæmper lidt for det i dag. De er ikke pisseaktive. Det er også koldt, men de skal jo have noget at spise. Spiser lige brugt jo. Ja. Men nu kigger vi lige på det her stykke døde å her, selvom det giver os. Den er død. Den er død lige. Den er død. Der er nogle ordentlige hul i vej. Nu sneer det også. Så nu kommer der fandme lidt sne. Det. Og mågetræf derovre. Ja, En måge, som man træffer hinanden. flyver rundt og siger hej. Speedmåning. Mågemooning. Jeg ved ikke, om jeg er. Jeg er heller ikke der. Skal vi lige over? Ja, vi skal fandme lige ud. Igennem den vej lige? Ja. Vi skal ud på noget grusvej at køre. Nå, ja. Så jeg håber, vi kommer væk herfra igen der. For satan, det er vildt det her. En vej, som er bestilt fra en hollandsk museum, som de har fået lagt herude. Ja. Meget specielt. Meget speciel vej. Det er sidste udvej. Så kommer vi lige forbi en møllevind her. Møllevind. Så det kunne godt være, at der faktisk gemmer sig lidt herude. Så jeg gerne vil på grov lige. Ja, men det sidste. Hummel. Siger fandme, at vi snart er en par 100 meter måske. Vi gider ikke gå på 100 meter lige. Jeg kan se en å. Om 200 meter er rejsemålet til højre. Så skal vi prøve ny vand nu. Ja, den lige når svømmemark lige. Dernede lige. Vi ses dernede ved vandet så. Er rejsemålet til højre. Ja. Yeah. Hold lige kæft! Skal tige stille nu. Så fremad igen. Hold det. Så hold stille. Den fik lige noget kraft. Ja, det er bare fint. Du sidder fast. Det er bare dig. Du sidder fast, du lige her nu. Det der sker, det er, at vi sidder fast.
vi været her i 1,5 time. Prøvet at få bilen fri. Vi har simpelthen fuldstændig modet til. Men jeg tror muligvis vi har den. Hold kæft, det tager sin tid det her. Vi er jo slet ikke klar endnu. Vi prøver lige igen. Yes. Vi nærmer os de fucking 2 timer nu. Nu skal den ud. Det er lige på McDonald's. Vi har været ude og grave mark. 5 cheeseburger. 6 nuggets. Det kan jeg lige spise. Det tog cirka 2,5 timer for os at komme ud af det hul på mark. Som vi selv har gravet. Ja, en gravbil. En gravbil? Ja. Det gav fandme ikke meget fisk der. Nej. Men det var ikke en nultur. Team Thailand har aldrig en nultur. Aldrig. Så det er bundemand, vi skal fange. Ja. Vi tager ikke hjem før vi fanger det. Nej. Det skal jeg prøve. Cheeseburger med barbecue sauce. Hold da kæft. Nej, den er lige en måned, så er den faktisk på menuen. Så spørger de mig, hvad jeg vil have. Jeg siger, du skal have 5 cheeseburger. Jeg siger, du har ikke tænkt dig at prøve vores nye cheeseburger med salat og tasty sauce? Nej, jeg skal ikke have salat i. Der er ikke nogen fucking kanin. Kan jeg bare få 10-12 bøffer? Det er ligesom når bundemand, han lige står og kilder koen noget med maven. Ja. Nu kilder han jo også bøffen. Ja. Ikke? Han gør den lige klar. Det er kobekød. Du en kilde om maven. I 5-6 år, inden den er blevet slagtet. Ja. Og så får den kildevand. Det gør den. Og så går de lange ture i skoven, men når vi snakker en sted mellem 7 og 1000 køer på daglig basis, så det er hårdt at være landmand, hvis du vil sælge kobekød. Ja. Du skal gå med snor. Det skal. De må ikke rende ind i skoven. Er du klar over, hvad de kan gøre derinde? Ja. Først frem, så tager de fugleunger. Og så klæder de op i træet, og så lægger de æg deroppe, så vil sige, at bundmanden kan komme op og hente dem. Men det har vi set før. Ja, det var der vi var inde og bygge en klatretræ med et rev. Ja. Der måtte vi ringe til postvæsenet for at få dem til at få duerne væk igen derfra. Duer med brevduer, som skulle væk derfra igen, fordi der måtte de ikke være.